Nu skal vi ind og lave et interview på genbrugsstationen. Vi skal snakke med Rune, og vi skal lære lidt, hvordan at Gentofte Genbrugsstation bidrager til det mål, at vi skal løse klimakrisen. Vi skal også ind og lære lidt om, hvordan man kan implementere nye genbrugsmetoder. Nu sidder vi herinde i varmen med Rune på en ellers meget kold og tåget januardag. Og vil du fortælle lidt om dig selv, Rune? Ja, det vil jeg gerne. Jeg hedder som sagt Rune, og jeg er 43 år. Ja. Jeg har arbejdet med affald siden 2008 i 3 forskellige kommuner. Først i Køge Kommune, og så har jeg været i Lyngby-Taarbæk Kommune, og siden 2015 har jeg så været i Gentofte Kommune. Og her i løbet af 23, der blev jeg så også driftsleder for genbrugsstationen. Det er sådan mit, jeg tænker, der er det sjovt at vide i forhold til, hvad jeg har i hvert fald karrieremæssigt. Ja. Ja. Jamen, så. Ja, vi skal jo snakke lidt om skrald i Gentofte Kommune og affaldssortering. Og hvor meget skrald bliver der cirka afleveret månedligt på Gentofte Kommune? Ja. Det er alt afhængigt af, hvad for en måned det er. Så kan man sige, at nogle måneder er måneder, hvor der ikke sker særlig meget, og så har vi måske omkring en 2.300-400 ton her på pladsen, der kommer ind. Og så er der de rigtig sjove måneder, som typisk er forårsmånederne, hvor lige når det begynder at blive forår, og folk går i haven og rydder op i garagen, og hvad det ellers skal finde på, så kan vi lægge helt op omkring 4.000 ton på en måned. Okay. I 23 der fik vi samlet set 40.000 ton affald. Og kan I se en forskel i forhold til det her samarbejde med, hvor meget skrald der er i de forskellige kommuner? Måske det her med, at i Gentofte, der tjener vi flere penge, så vi kan købe nye ting, og så er der mere at smide ud. Det er et virkelig godt spørgsmål. Altså virkelig godt spørgsmål, fordi på nogle dage, så mener jeg jo, at det er lidt af en skrøne, at vi har meget mere affald her i Gentofte, og andre dage, så kan man sige, at nogle gange får vi noget ind her, som man siger, det er virkelig godt. Ja. Altså nærmest ikke brugt, nærmest aldrig, altså nærmest i indpakningen. Ja. Og så kan man tænke, det er godt nok utroligt. Ja. Og vi har også en storskraldsordning ude i byen, og der ser vi jo nogle gange de samme tendenser. Ja. Altså helt nye, flotte, dyre komfurer og alt muligt andet, som står, og som vi så bare henter. Så det ser vi selvfølgelig. Jeg vil sige, at vi er vi er en af de 2 genbrugspladser i landet, som modtager mest affald. Ja. Og så kan man godt lave den slutning, at man siger, jamen det er jo fordi, at vi har nogle borgere, som har mange penge, og derfor kommer de med mere affald. Men det er ikke hele sandheden. Fordi vi er også en af de genbrugspladser, som modtager mest erhverv. Altså håndværkere af forskellige art. Og det er vi blandt andet, fordi vi ligger ret godt med en motorvej herude. Og at vi har en meget brugervenlig plads. Og det betyder, at håndværkere de kommer her oftere end andre steder. Og det betyder også, at når de kommer, så kommer de med rigtig meget tungt affald. Og det tæller jo selvfølgelig som en del af statistikken. Ja. Vi siger faktisk, at vi har 50% erhverv, 50% borgere her. Og det kan man sige, det er der ikke mange genbrugspladser, der har så meget erhverv. En stor andel. Så det er en del af forklaringen på det. Okay. Ja. Jamen, det var det. Mange tak for dine gode svar. Ja, selv tak. Ja. Selv tak. Som I kan høre, er Gentofte Genbrugsstation allerede på sagen om at redde vores klima og genanvende vores skrald. I, som borgere af Gentofte Kommune, kan også hjælpe ved at sortere jeres skrald, aflevere jeres farlige affald til Gentofte Genbrugsstation og tænke over tingene, før I skal købe nye ting på internettet.